Velkommen alle sammen til vist nok den 5. eller 6. af de her fester, vi holder. Vi har haft et par års pause, fordi at det har tallet for højt eller for lavt. Fint, I kan sagtens høre det ned ved værste række. Godt, vi havde lidt tekniske problemer, og det er løst. Jeg siger tak for alle, der har hjulpet til og støttet på den ene, den anden og den tredje og fjerde måde. Man støtter på alle mulige måder her ved det her frivillige arbejde og oplysningsarbejde omkring det tredje testamente af Martinus. Så vi står jo alle sammen på skuldrene af hinanden og hjælper hinanden på den ene eller anden måde. Så i dag har vi en sådan en fest, hvor vi, I må sige, hvis der er noget med lyden, jeg synes, at der er lidt overstyring på lyden, men der, jeg håber, det går. Det får jeg tale lidt lavere. Vi prøver at holde os til det her program, der ligger på jeres alle sammen. Vi prøver at holde ret punktligt til det, så programmet holder, så det ikke skrider. Sådan så, og det er sådan små, korte indlæg i altså foredrag, der normalt har varet en time eller halvanden, de er maks. Meget kvarter. Det er sådan, det kører. Så der er altså det små hapser, I får, sådan så ikke falder helt i søvn undervejs. Der er hurtigt afvikling af musik af Ingemar, som hjælper os rigtig meget, og det er vi rigtig glade for. Han hjælper os også på sommerskolen. Og vi kan komme lidt ind på, altså jeg kan sige kort, at der er en lille kort pause, 14.10 til 14.20, der er en lille tidspause. Og I kan selvfølgelig altid, hvis I skal et eller andet, gå ud og så videre. Og så er der den store pause der, så vi kan se på programmet, kl. 15, ikke? Der var til 16.30. Der får I lejlighed til at tale med hinanden. I kan også gå rundt og tale med de andre, bruger, hvad I har lyst til. Der kommer lavkager og så videre, ikke? Vegetariske eller veganske lavkager. Og så har vi den store, der senere på dagen, så har der en stor del af jer har meldt jer til til vegansk buffet kl. 17.45. Men sådan er det. Så det er sådan set dagens program. Så jeg tænker bare, at vi stille og roligt går i gang med punkt 1 på programmet. Det hedder, hvorfor kan og skal vi i fonden det tredje testamente gå forrest, lade tilgive efter næsten 10 år og en tabt retssag mod os? Og det er Majbrit. Det er Majbrit og Hellebæt. Jeg går ved at komme op. Så snakker vi sammen lidt om det. Velkommen. Jeg tænker, vi sidder her, og så kan vi nok ses af jer alle sammen, mere eller mindre. Jeg vil lige sige, at alt bliver filmet i dag, og dem, der de foredragstalere, der taler med om noget, de kan så sige ja eller nej til, om det skal filmes, eller det ikke skal filmes. Men jeg tænker også, at det her pop, det bliver filmet, ikke? Det vi siger nu, okay, det gør det. Så er det meget fint. Jeg tror. Det må du godt. Så hvis I lige vil præsentere jer, Hellebæt, hvem er du? For ja, jeg ved godt, hvem du er. Jeg hedder Hellebæt, ja, jeg har været med i en lille skole i siden de startede, i 10. Og så sidenhen er jeg så blevet hustru til herre her. Og det er jeg glad for. Og så er jeg så med i fonden på 3. testament. Ja. Og Michael? Og jeg hedder Michael. Og jeg har også været med i livets skole siden 2010 eller noget. Ja. Og jeg er også glad, fordi I er gift. Jeg er heldig, at jeg er min søster. Ja. Og jeg tænker, Michael, du kan måske starte med at lægge ud med det, vi skal tale om. Tilgivelse. Temaet er tilgivelse i dag. Det er, ja. Der er meget, vi taler om i dag, men tilgivelse er et vigtigt tema. Jeg fandt lige et enkelt lille kapitel i den lille småbog af Martinus, der hedder Verdensfredens skabelse. Og så har jeg fundet et kapitel i livets bog, som jeg lige vil læse. Uden menneskenes indbyrdes gensidige tilgivelse af hverandres ufærdige sider, vil en absolut eller virkelig fred i verden være en umulighed. Menneskene er altså underkastet en stor skabelsesproces. Målet er, at de skal blive absolut fuldkomne. Men hvordan skulle de blive fuldkomne uden netop igennem skabelse?
Og hvordan skulle en skabelse kunne finde sted uden at have en passage gennem ufærdige stadier? Hvordan skulle det totalt fuldkomne menneske i Guds billede efter hans lignelse blive fuldkomment uden at have gennemgået alle ufærdige stadier til det færdige stadie? Dette må menneskene således absolut vende sig til at erkende og forstå. Uden denne forståelse vil de ikke kunne få noget som helst logisk grundlag for at kunne tilgive sin næste den gene eller ubehagelighed, han kan have påført dem. Og uden denne tilgivelse vil de absolut ikke kunne skabe fred i verden. Den, der ikke kan tilgive sin næste, lever altså i krig med denne næste. Selvom denne krig ikke giver sig fysiske udslag, er der altså alligevel en krig i mentaliteten eller sjælen. Hvis der var tilgivelse i verden mellem stater, såvel som mand og mand imellem, var krigen en total umulighed. Hvad der ligger til grund for evnen til at tilgive sin næste, i det den humane evne således ikke kan udvikles ved undervisning, men kun igennem selvoplevede lidelseserfaringer, kan kun livet selv udvikle denne evne hos væsenerne. Den sympati- eller kærlighedsudløsning, der befordres af et højere udviklet sympatisk anlæg eller en human evne, kan aldeles ikke fattes eller forstås af et væsen, der kun besidder et meget mindre udviklet sympatisk anlæg. Jo mindre udviklet et væsens sympatisk anlæg er, desto mindre kærlighed eller humanisme kan det udløse i sin væremod over for sin næste. Ligesom det omvendte er tilfældet. Jo mere udviklet det sympatiske anlæg er, hvor meget man er i stand til at føle sympati for sin næste, og dermed er lyst til at hjælpe ham i eventuel nød og tilgive ham ubehageligheder, han eventuelt har forvoldt en, vil således i realiteten ikke være afhængig af ens forstand, men vil derimod blive bestemt af ens humane følelse. Er denne følelse endnu meget primitiv hos en, er det ikke ret meget, man tilgiver sin næste. Ja, ud fra et sådan sindelag betragter man det ligefrem som vanære eller nedværdigende at skulle tilgive andre væsener deres eventuelle fortællelser imod en. I et sådan sindelag... I et sådan sindelag vil som oftest en meget stærk hævn eller ond gengældelseslyst gøre sig gældende. Og det er sådan et sindelag, der skaber og vedligeholder krigen i verden, både mellem nationer og mand og mand imellem. Hvis der endelig foreligger en tilgivelse fra et væsen med et sådan sindelag, er den som oftest kun hjernemæssig, hvilket vil sige teoretisk. Den kan jo ikke gives ved hjælp af den virkelig humane evne, hvis denne ikke er tilstrækkeligt udviklet hos væsenet. Den teoretiske tilgivelse kommer som regel kun i stand der, hvor den giver sit ophav en stor praktisk fordel på en eller anden måde, materielt eller økonomisk set. Tilgivelsen er således her ikke givet af virkelig sympati eller kærlighed, men derimod udelukkende af egoistiske grunde. Tilgivelsen er her ikke nogen virkelig tilgivelse, men kun en som tilgivelse kamufleret overflade, under hvilken der stadig kan lure nag, bitterhed og vrede imod den anden part. Men den teoretiske tilgivelse er bedre end slet ingen tilgivelse. Den virkelige tilgivelse er den, der er givet både med forstand og hjerte, og dermed har forenet de to stridende parter i virkelig sympati og kærlighed. Tak, Rødme. Jeg tænker, at det vi taler om her indtil 20 minutter over, vi har cirka 10 minutter endnu, det er, vi er lidt på slap line, og vi taler lidt om det, vi har været igennem i mødet før påske. Der havde vi mødet med Martinus Instituttet. Vi har bedt om i halvanden år, så fik vi det. Vi kunne først ikke få det, fordi at man ikke havde møder med nogen, man førte retssag imod, fik vi at vide 5-6-7 gange. Så var retssagen jo ved at være slut her i Danmark, og så fik vi lov til at få et møde, og det kan du måske fortælle lidt om, Helge. Hvad skete der før påske ved det møde der? Ja, vi mødte op inde på Martinus Instituttet, og nu tror jeg, Ville var der, og kan du lige sige? Jens Christian Hermansen, Kosmos-redaktøren, og så Kenneth Iversen, en af rådsmedlemmerne, alle sammen tre rådsmedlemmer. Og det gik rigtig godt. Vi fik
Skal jeg tage en høj? Okay. Eller hold den stille, måske. Ja, det gik godt mødet. Vi havde en god snak, lidt grin, og blev enige om forskellige ting. Om at være gode venner i hvert fald, og se fremad i stedet for at se tilbage. Og det var vi meget indstillet på. Og så, ja, det vi talte om, det er, at når vi nu holder messer, så tager vi stadigvæk kun de originale bøger med. Fordi det går vi ikke på kompromis med. Og de støtter nu med messerne. For de er jo dyre, og det støtter de lidt med. Er der noget? 2 gange 10.000 har de videre til messerne. Hvad har vi mere? Jo, i år op på Klint, der havde vi også den nye verdenskultur liggende. Tidsskriftet? Eller tidsskriftet. Lå det i receptionen på Klint. Så der begynder at ske noget, og det er jo rigtig rart for os også. Og vi gik op og spiste på Klint, 25 mennesker af gangen derop. Og vi bløder jo stille op. Altså, vi har simpelthen brug for at vise eksemplet med, og vi går forrest med at tilgive. Og det handler om det, jeg står om i den nye verdenskultur, om fjendekærlighed. Også Jesus siger, at man kan jo sagtens tilgive vennerne, det er jo let nok. Men hvad med fjenderne? Hvis ikke man tilgiver fjenderne, så er man jo ikke særlig udviklet, siger både Jesus og Martinus. Så vi må gå foran og gå i det der spor, så godt vi kan. Og det vi taler om med dem på mødet, altså hvis vi siger det med Klint, der var vi jo i Annette Christiansens sommerhus, Kurt Christiansens tidligere sommerhus, som nu er hans hustrus sommerhus, eller næsten er blevet efter 3 års tårtrykkeri. Så vi var jo oppe på terrassen, og det blødte jo op, fordi de der stive fronter, der var, de blev blødgjort. Og nogen synes jo, det vi gør er helt forkert, det skal vi jo ikke. Der sidder jo en hel masse mennesker her, som ikke er her i dag. De synes jo, det er helt forkert, det vi gør. Der står på Facebook, en af de store Facebook-moderatører, skrev jo direkte, at vi arbejder sammen med djævlen selv. Det synes jeg ikke var særlig sødt sagt, men det mener vedkommende er. Ja. Men det mener vi ikke. Vi mener, at vi skal gøre det rigtigt og gå fremad og så prøve at samarbejde alle de steder, vi kan. Og det gode Ville, han sagde ved mødet, det var jo, at vi har forskellige meninger om alle mulige ting. Og alt det, så må vi jo arbejde sammen der, hvor vi kan mødes. Og vi kan helt klart udtrykke for, at vi har, som Helvede sagde, vi har kun de originale bøger med. Altså det er dem, der står dernede. Omslaget er sådan set ikke ok, men det indmaden er ok, og det siger. Og vi har kun dem bøger med, vi har ikke de andre 43 bøger med, for dem vil vi ikke have med. Det sagde vi helt klart, at vi kan samarbejde på de ægte bøger, ikke på dem der. Vi kan ikke gå kompromis på det område. Og det der har vi med en seddel, vi kan lægge ind i, hvor der står, at det er stadig forkert udvendigt, og det der, vi kender til udløshed. Men vi talte også om at få nogle småbøgerne, altså at de bliver lavet efter de originale. Det talte vi om derinde på mødet, og også at vi skulle se at få nogle af dem, eller diskutere, og lave nogle af dem originale også. Så tager vi dem selvfølgelig også med på messen der. Ja, det er rigtigt. Og det var en god stemning, synes jeg. Michael, hvad siger du? Absolut. Ja. Ejner? Højre? Skulle I ikke skrive under på en kontrakt? Nej, det skulle vi ikke. Jeg ved godt, de snakkede lidt om det, men det er aldrig blevet til noget. Vi ville ikke skrive under på nogen kontrakter, hvis der skulle komme en. Martinus sagde, at vi skal ikke have kontrakter blandt os. Vi skal ikke have kontrakter. Bare kom indenfor, Renate. Bare selv finde en plads op bag. Hvad hedder det? Vi skal ikke stå under på kontrakter, men vi ved godt, at i spørgetimen senere i dag kan vi snakke om det tema der, for der er nogen i Danmark, der for en uge siden eller 14 dage siden er blevet pålagt at skrive under på 5-årskontrakter, hvordan de skal drive deres studiegrupper. Og vedkommende har så skrevet tilbage til instituttet, hvad sker der, hvis ikke jeg? Hvad er konsekvenserne, hvis ikke jeg skal under? Altså, hvis vi får en kontrakt, også tre her, der sidder i fonden, så skriver vi ikke under. For vi er imod kontrakter, det er den gamle verdensorden at skrive under på kontrakter. Vi må være åbne, frie, og det nye er, at vi stoler på hinanden, vi har tillid til hinanden, og hvis vi ændrer standpunkt, så tager vi bare et nyt standpunkt. Thaddeus? De originale bøger, er det de samme bøger, som blev trykt ulovligt? Nej. Altså, Thaddeus spørger om de bøger, vi har her. Dem, vi har hernede, I ser foran, det er dem, der er jo instituttet uddelt
udgav 5 dage før retssagen byretten i 2019. Det var lidt en overraskelse. Det er originale bøger som Martinusgruppen fra 1932 til 1960. Det er det originale indmad, men der er selvfølgelig stavet forkert udvendigt og skrevet ind i dem, man bør egentlig ikke læse dem, fordi de er ikke egnet til studiegruppebrug. Men det er de samme bøger, Martinus. Hvis de er gode nok til Martinus, er de også gode nok til os. Altså, det er sådan set, det er dem, vi har med. Og i stedet for slet ikke at have nogen bøger med, og vi sælger dem til kostpris, 1.777 kroner. Vi tager grossistrabatten fra, som vi får. Vi er jo ikke forretning hos os. Det skal vi lige. Vi kører alt sammen efter gaveprincippet og frivillighedsprincippet. Vi kører de nye principper, og vi er meget præcise med det der. Men det gode det var, at inde på instituttet, kan du ikke fortælle lidt om det der roll-ups, hvis vi giver hentet ned i bilen og slår op med de... Alt det der står bag, kan du stille op. Ja, vi viste jo selvfølgelig, hvad vi havde med ude på messerne, og alle de her roll-up, dem skulle være på. Fik en snak om det. Så, ja. Vi tog simpelthen, jeg havde på min intuition sagde mig, at jeg skulle tale det med, der står bag ved os. Og de to unge herrer, de blev meget, meget glade for det. De yngre herrer, vil jeg sige. Så de blev meget glade, at de gik der med ud i bilen og hentede det her. Og vi stillede op inde i lokalet, ikke? Og det var jo faktisk, de unge blev meget, meget begejstrede for det. Og vi har gode samtaler med alle rådsmedlemmerne oppe i Kent. Jeg gik simpelthen rundt og talte med dem alle sammen på den her vilde. Han snælde udenom, men ellers alle de andre fik vi snakket med, og dem, der ikke ville snakke med mig, gik bare hen og snakke med alligevel. Og så gav vi dem en masse ros, fordi de gør en masse gode ting trods alt. Og jeg har jo sagt til dem, og det sagde vi derinde på mødet derinde, at det er vigtigt, at omverdenen ser, at vi samarbejder. Hvis omverdenen ser, at vi ikke kan samarbejde, vi skulle være det fremmeste eksempel i verden på, at man kan samarbejde, også når man er uenig. Derfor har jeg tilbudt dem, at de kan stå på de her fire messer. De fire messer koster os 40-60.000 om året, men de har så givet de 20.000, så er vi lidt på vej. Og så er der andre, der også giver alt muligt. Så vi skal nok få de messer til at køre. Den først kommer i slutningen af den her måned, og vi har tilbudt dem, at de kan stå, en af de unge mænd der, de kan stå på messen sammen med os. Så instituttet kan stå sammen med os. Det er de så ikke svaret på endnu. Jeg har tilbudt det 2 gange. Så lad os se, hvad der sker. Det kræver mod og samarbejde med dem, man før ikke kunne med. Er der nogen, der vil sige noget? Ja, nede på forreste række. Jeg vil bare spørge, jeg kender ikke så meget til det, men alle de der år, hvor der har været konflikt og retssag og alt det, har der så været to messer, eller hvad skal man sige, har så været to stande? Nej, det har der ikke været to stande i de 10 år, der har været retssag. Instituttet har aldrig holdt messer før. Vi har holdt 259 udstillinger siden 2003. 259. Dem vi holder i Aarhus er nummer 260, og Thor har holdt 70 i Sverige. Så er der Kate op bag. Nu fangede jeg lige det, du siger. Lidt holder. Det er med at give ros. Ja. Altså med at rose instituttet. Hvad for? Fordi de bremser jo rigtig mange ting. Man skal jo ikke rose noget, hvis det ikke er sådan helt vel. Nej, altså vi roser jo ikke det, vi ikke kan rose, men man kan jo altid finde noget, man kan rose. Du kan ikke lige huske, hvad det var. Altså, de kaldte os ind til et møde, det kunne vi jo rose dem for. Jo. Vi har ikke kaldt os til et møde, vi har bedt om i 10 år. Men så kom vi, det er jo, tak for det. Ejner? Men I har jo en mundtlig accept af jeres aktivitet, og instituttet tilbyder jo penge til jer. Ja, de tilbyder at tænke penge, og de sagde ikke ja på mødet. De sagde, at vi ville hjem og tænke over det. De tænkte i 14 dage, så sendte de 10.000. Og så spurgte vi en gang til, om vi kunne få nogle flere penge, så gik der en halvanden måned, så fik vi en gang til 10.000. Så det kan jo dække halvdelen af vores udstillingsudgifter i Danmark. Så det er vi jo glade for. Så vi er bare glade for det. Har du noget, Helve, du kan sige tilføje til det? Altså... Ikke andet end, at vi skal jo videre, så det, der er sket, det er sket. Vi må tilgive og komme videre, så... man skal jo altid, vi roste jo, at vi kom derind, og men vi holder jo stadigvæk vores, det vi nu står indenfor. Vi er jo ikke underlagt eller noget som helst. Det kommer vi aldrig til. Det tror jeg, I ved. Men vi er der, og det er også rart, at der er accept, når man nu går ud på messer. For det har jo ikke været rart i alle de år, der har været retssag, fordi man kunne ikke vide, om de ville komme og lukke, eller et eller andet. Så det er rart, at der er accept, så man bare, det vi nu gerne vil, ud at udbrede det her. Ja. Så det,
det er det, vi tænker på. Ja. Og så også i Klint, der er Rosvilden jo kendt for, at de har lagt, godt havde sørget for, at vi er nu to af de her rådsmedlemmer, at den nye verdenskultur med tidsskriftet, vi udgiver to gange om året, at det lå op i vinduet op i Klint. Så de tager jo, og de kalder det søstertidsskriftet. Så der er åbninger blandt de yngre mennesker, men der sidder selvfølgelig en gammel gard, som ikke er så glad for forandringerne. Sådan er det jo bare. Og det kan vi jo se. Det er små, forsigtige skridt, og det er en balancegang. Og vi skal selvfølgelig hele tiden holde vores sti rent og gøre det rigtigt. Men nogen synes jo, at det er forfærdeligt, at vi tilgiver. Men jeg synes jo, at når man er åndsforsker, så synes jeg, at man skal prøve på at gå de skridt, man kan gå. Det er muliges kunst, vil jeg kalde det. Ikke let, ikke let. Ja, tak. Vi er ude og overskrevet tidsplanen en lille smule, og det beklager vi. Ja, det er sådan.